Hvad så alle sammen? Velkommen til den vlog her. I dag så skal vi ud og fiske. Vi skal lige ind i Meny først og købe noget at æde. Så ja, det er det første vi gør. Så har vi været inde i Meny. Og det er noget der rykker. Yes, og vi skal til at køre nu. Ja, så har vi fået sat setup'et op. Så ja, lad os bare komme i gang med at fiske. Hvad så dagen? Er det grineren at fiske? Fint nok. Vi skal lige have sat mad på og sådan noget, så kan vi lige se om der kommer nogle fisk. Fuck, det ligner en UFO den der, mand. Ja, aliens. Aliens, de er fandme landet nu, mand. Ja. Hvad sagde den gamle? Så er den sidste kommet. Så er vi 3 nu. Ja. Du er fandme længe om, mand. Tusind tak fordi I så med. Husk at subscribe og like og se min næste vlog. Jeg fik ikke lige vloggen afsluttet i går, så jeg gør det bare i dag, mens jeg går en tur. Så, men ja, vi ses i næste vlog.